Velkommen til historien om den farlige bakterie MRSA. Oprindeligt var det bare en uskyldig Staphylococcus-bakterie. Den hed SA, som står for Staphylococcus aureus. Den smittede masser af mennesker med stafylokokker. De kommer oftest til udtryk ved bylder eller betændelse i sår. Menneskerne blev syge af bakterien, men heldigvis blev symptomerne nemt behandlet med helt almindelige typer antibiotika, som f.eks. penicillin. Og så var man hurtigt rask igen. Et af de mennesker, der havde SA-bakterien, gav den på et tidspunkt til en gris. Her levede bakterien stille og roligt videre, uden at gøre grisen syg. De får nemlig ikke symptomer af SA-bakterien. Selvom grisen ikke var syg, blev den dog bombarderet med antibiotika. Det giver landmændene til grisene for at forhindre dem i at blive syge. Syge grise koster nemlig landmændene masser af penge. I lang tid blev Staphylococcus-bakterien slået ned af antibiotikaen, ligesom det sker hos mennesker. Men i landbruget blev bakterien udsat for så store mængder antibiotika, at den lærte at forsvare sig imod det. Dermed muterede bakterien fra SA til den langt farligere svine MRSA, som ikke kan behandles med almindelig antibiotika. Således meget stærkere smittede bakterien i sin resistente form tilbage til mennesker. Her giver den de samme symptomer som SA-bakterien, men den samme medicin hjælper ikke mod MRSA. Og i stedet for at blive nedkæmpet, kan bakterien nu frit smitte videre til andre mennesker. Her kan den forårsage bylder, blodforgiftning og i værste fald døden. Over det seneste årti er antallet af mennesker smittet med svine-MRSA eksploderet i Danmark. Du kan læse meget mere om den livsfarlige bakterie på åbenhedstinget.dk